dagen. Jeg arbejder på CSC i Aarhus. Jeg arbejder med at arkivere elektroniske patientjournaler. Det vil sige, lave databaser om til XML-filer, så de måske kan læses for eftertiden. Udover det er jeg også tillidsmand på mit arbejde. Det har jeg været de sidste 5 år, og lige så lang tid næsten har jeg været blandt ind i samme data. Et af de store problemer på vores fag, for os på min arbejdsplads, er outsourcing. Meget af vores arbejde forsvinder til Indien. Hvad vi skal gøre ved det, det ved jeg ikke. Jeg har ikke nogen gylden løsning på det, men jeg synes, at vi i samme data er nødt til at gøre noget ved det. Det skal vi arbejde på i årene fremover og komme med løsninger til det. Og det glæder jeg mig faktisk til at være med til at finde løsninger på. Jeg kom med i Samdatas bestyrelse på et afbud. Der var en af de andre, der havde været nødt til at trække sig. Men det er faktisk spændende og rart at være med i. Det er nogle gode bestyrelseskollegaer, der er der i. Det vil jeg gerne fortsætte med. Og jeg vil arbejde med, ja, outsourcing og funktionsløn. Og hvad der ellers kunne være spændende. Tak.